Vi bringer nu en spændende historie med gamle Vesten her i dette afsnit af Det Vildere Vesten. Året er 1876, og vi befinder os i en stille forstad til Det Vilde Vesten. Byen hedder Torsk. Ja, de var ikke så opfindsomme dengang. Det er en helt almindelig lille landsby, som alle dem, man ser i cowboyfilm. Der er en saloonbar, en frisør, et sheriffkontor, et fængsel og en læge. Lægen er også tandlæge og apoteker, og på sin hest kører han altid rundt i byens hovedgade med sin lille vogn, som er fyldt op med medicin, stoffer og værktøj. Har du smerter i tænder, hoved eller andre steder på kroppen, så er lige hvad du har brug for. Opium. Opium kurerer alt. Det er bevist, at det også kurerer alkoholisme. Alle læger er enige. Man har længe studeret denne fantastiske medicin. Og det er blevet testet på 70.000 mennesker i verden over. Tro det eller ej, men alle 70.000 mennesker kommer af med deres smerter og alkoholisme, og de bliver samtidig mere lykkelige, end de var før. Det er 100% ærlig sandhed. Han er byens bedste læge, og han har næsten altid udsolgt. Måske fordi han er den eneste læge i Emiles omkreds. Der er 3 ugers rejse til den nærmeste by. Hovedgaden i byen er altid åben for slagsmål og dueller, hvis man har lyst til det. En ting er dog anderledes for denne by. Våben er forbudt inden for byens grænse. Hvis man vil bruge noget, så kan man bruge sten. Medmindre det er en duel, der er våben selvfølgelig tilladt. Hvis vi tager ind på fængslet, ser vi sheriffen. En stor mand med en meget lille stemme. Han sidder hele dagen på sit kontor og bevæger sig sjældent ud. Han kommer kun ud af sit kontor, hvis der er nogen, der er blevet dræbt, eller når han skal hjem til sin elskede kone, som alle andre også nyder at elske. Nogle gange elsker flere hende på én gang. Med andre ord, hun er byens luder, men det er holdt meget hemmeligt over for sheriffen. Nej, Sigurd. Du får ikke lov til bare at komme i fængsel. Ja, men jeg smed jo hestelort på gaden. Du kommer ikke i fængsel, fordi du har smidt hestelort på gaden. Har du set vores transportmidler? Det er jo for helvede der heste, og de skider på gaden. Gå nu bare igen. Bare vent, næste gang finder jeg på noget endnu værre. Jeg skal nok komme i fængsel. Ja, det var landsbytossen Sigurd. Han er ikke helt normal op i hovedet. For 10 år siden fandt han sin hest og landede på sit hoved. Efter det er han aldrig blevet normal igen. Af en eller anden grund har han fået den idé, at han skal i fængsel. Så i de seneste 5 år er han kommet op med skøre påfund for at blive fængslet, men det er aldrig lykkedes ham. En af hans mere omdiskuterede påfund må være, da han en dag for et par år siden sneg sig ud for byens grænse og red 100 km væk på sin hest. Altså en rejse på 1,5 dag. Hans endelige plan var at komme stormende mod byen på sin hest, mens han var et tørklæde foran munden, så han var uigenkendelig. Den plan slog imidlertid fejl, da byvagten straks genkendte ham, fordi hans hest er den eneste hest med en tatovering på brystkassen, hvor der står Sigurd. Sigurd blev selvfølgelig sur, da byvagten ikke stoppede ham, eller i det mindste bare skød efter ham. Han flippede derfor ud for sheriffen og råbte, at byvagten burde fyres. Ingen ved, hvad der skete derefter, men selvfølgelig kom han ikke i fængsel. I dag var en dag ligesom alle andre dage i Det Vilde Vesten. Sheriffen havde travlt med at holde Sigurd ude af fængsel, og så var der lægen, som lige havde fået nye varer af 3 rejsende handelsmænd fra den nærmeste by, Hell's Corner. Vi har alt det sædvanlige med ren opium og kokain til den eksperimenterende læge, som selv vil have sin medicin. Så har vi Birch Call, whisky og Old OP, som indeholder en smule opium. Vi har også Jack Rogers Anti-Aging Cream og Ladies Texas Medicin, som er blandet med en lille smule kokain. Jeg tør det hele, men jeg er næsten helt udtømt, og folk kommer til mig hver dag for at købe mere. Det hele? Er du sikker? Jeg har kun 8 flasker hver. 3 kroner per flaske. Det bliver 120 kroner, chef. 120 kroner, og med en ren opium og kokain oven i handelen bliver det 200 kroner. Men du kan få det hele for 160 kroner. Hvad siger du? 160 kroner? Det er jo ikke ligefrem rigmandssalg, jeg gør her. 160 kroner, så er det en aftale. Du er en hård negl at handle med at sige ja tak. Er du også interesseret i at købe et nyt mirakelmiddel, jeg har med? Det bliver kaldt Snake Oil. Det er det helt store i Det Vilde Vesten. Alle bruger det. Det går alt lige fra rynker til forkølelse. Og det siges... kom lidt tættere. Det siges, at alle beboerne i Point Blackville er blevet 10 år yngre, og de er blevet så kloge, at de bygger huse med 3 etager. Men der har du ikke for mig. Wow, jeg har aldrig hørt om den by, men det fanger min interesse. Hvor meget koster det for sådan en flaske? Ja, se, den koster så 100 kroner, men det er den eneste flaske, jeg har. Så nu bliver det 250 kroner i alt. Men ved du hvad, da vi er blevet så gode venner, så får du det hele til en pris af kun 300 kroner. Det er en aftale. Tak, det var hyggeligt at handle med dig. Stop. Hvem der? Det er bare os handelsmænd, som er på vej ud af byen igen. Du må da kan huske os. Nå ja, bare rid videre, min herre. Byvagten er ikke, hvad han har været.
Med sine 81 år er han den ældste mand i byen, og det har taget hårdt på hans hukommelse. Men da byen aldrig får andre gæster end de 3 handelsmænd, og ikke har set en eneste indianer i 20 år, så er sheriffen ikke bange for at lade ham beholde sit job. Det holder ham ung, siger sheriffen. En gang havde byvagten både kone og børn. Han blev desværre udstødt af familien, fordi han blev ved med at glemme, hvem de var. De rejste ud af byen for 12 år siden og kom aldrig tilbage igen. Han var ikke ked af det, da de rejste. De flød bare stille og roligt ud af hans hukommelse, som årene gik. Da de 3 handelsmænd rejste ud af byen igen, var der denne gang et andet syn, der mødte den gamle byvagt. Ude i horisonten var der bevægelse. Han kunne ikke se, om det var en prærieulv eller en hest. Han stod og kiggede lidt med sine trætte øjne, mens den udefinerbare ting kom tættere på. Han kneb øjnene sammen og kunne se, at den begyndte at tage form. Det var en struds. Det var en struds, som kom løbende, og den havde en rytter på sin ryg. Han stod og beundrede det mærkelige syn. Det er ikke hver dag, man ser en struds i ørkenen. Stop! Vi lukker ikke fremmede ind i byen. Jeg er ikke fremmed. Alle kender mig. Mit navn er Johnny Lone Rider. Hvad er dit ærne? Jeg er kommet for at redde jeres by. Følg med næste gang i det vildere Vesten og hør, hvordan byen reagerer på den nye mand.